Og goddag, velkommen. Velkommen til Mokko TV. Jeg er John, en gammel, fattig type YouTuber. Min gamle mor var i området her. Hun skulle noget her, så hun lige været forbi med to poser mad. Så det har jeg lige lavet en video om. Jeg vil lige smøre på... Jeg vil lige smøre på skiver friskbrød, men jeg glemte, jeg har nogle videoer her, jeg skal lige gøre offentligt. Den præcis skal jeg lige bruge et lille minut til det her. Del 274 af min Anders Sand. Del 275. Men jeg bliver færdig med det der Anders Sand. Nu tror jeg, at jeg skal lige pusse mine briller. Det er sådan helt pusset leverpostej. Men det var hyggeligt nok, min gamle mor lige kiggede forbi, og hun har jo bil, så hun skulle en anden der. Så skal de bare lige på en playlist, det må de gøre bagefter, hvis vi gør det med det samme, så jeg glemmer det. Det er de der tre Anders Sand videoer, lad os lige putte på en playlist. 274 og 75 og 76, så er de på playlist. Ej, men skal jeg gøre det med det samme, fordi så glemmer det lige hurtigt. Ja, der er kommet dejlig frisk brød. Jeg kalder videoen, det ved jeg ikke, min frokost klokken 3 om eftermiddagen. Ja, det ved jeg ikke, hvad skal det være med morgen frokost? Skal det ikke være, jeg skulle kalde det min aftensmad? Min aftensmad, vi spiser bare aftensmad to gange i dag. Jeg tror lige, jeg vil lige pusse mine briller her. Ej, det der fransk brød er helt frisk. Ved du hvad, det skal vi have tre skiver af. Lige så snart putter det der franskbrød ned i sådan en plastikpose, så bliver det sådan helt blødt til morgen, så skal jeg noget frisk, så det nu. Jeg har jo de der bakke æg, jeg skulle have stegt, men det når jeg så nok ikke. Jeg vil hellere spise den her. Det er jo kæmpe brød, det kan jeg altså ikke spise på to dage. Det er jo kæmpe brød, altså selvom jeg er så stor og tyk, så... Jeg spiser ikke 8 skiver og franskbrød, men det er bare at spise løs nu. Så er lige en skive her, så 3 skiver, synes jeg. Helt dejlig frit, det er for Lidl til 19 kroner, så det er altså ikke mange penge. Så det er sådan lidt brød om ugen her, vil koste mig 80 kroner om måneden, så skal bare 100 kroner til friskbrød. 100 kroner og lidt over 100 kroner om måneden, så har man sådan et frisk brød her ved koller. Så man har 1.500 kroner til frisk brød for Lidl, eller 200 kroner om måneden. Så man gemmer 200 kroner om måneden for frisk brød. Lige nogle gange har de også tilbud til 10 og 12 kroner og 15 kroner. Nogle gange kan man få sådan et kæmpe brød her for nærmest 12 kroner eller sådan. Eller sådan lidt almindelig franskbrød som formbrød. Kan man få fra 10 kroner til 12 kroner. Så det er nok ikke mange penge, de tjener på det. Men de sælger jo kæmpe mængder af varer. De har en stor volumen, men tjener ikke så meget. De har lav avance. Men en stor volumen af salg. Ja, det er ligesom med McDonald's. De tjener heller ikke specielt meget på deres burger og sådan noget, men de sælger jo vildt mange jo. Så det dækker jo deres omkostninger og lønninger plus rigelig profit. Nej, sådan en burger koster 150 kroner på en café. Så synes jeg, det er så billigt, man kan få sådan en burger for 30-40 kroner på McDonald's, der, men det er altså ikke det samme.
sådan en burger der til mellem 20 og 40 kroner på McDonald's er altså ikke det samme som en burger til 182 kroner på Café Europa. Men jeg skal da prøve at smage sådan en i gang selvfølgelig. Sådan en dyr burger til 182 på Café Europa. Så kunne jeg jo lave en lille video med det. Yes, nu er der i hvert fald kommet smør på. Lad os peberskænke, lad os spise noget af det. Og der er så ellers lang tid, 23. her. Yes, der er sådan en kæmpe skiver, lad os tage en ordentlig en på her. En stor en her. Skal vi gøre det? To med peberskænke. Så i to med hønsesalat eller sådan noget lignende der. Så noget skænke passer jo fint til frisk brød. Ja, så kan man lige folde dem sammen her. Og lige lægge dem ned i her, så skal vi lige have en elastik også. Sådan her, sådan plejer jeg at pakke min mad ind. Sådan her. Og så lad os lægge den der. Lad os pludselig ikke tage hul på den der costelloost. Nu holder så sikkert også, at det holder sig helt til august. 6. august, den kan vi godt lige lægge herop imens. Nej, den lad os lægge ned her, så det ikke forsvinder ind på hylden her. Og smør, pak den væk her. Lad os tage noget mælk til. Jeg skal nok vaskes op her. Så er der de der boller, jeg skal også spise. Må spise 2-3 af de boller i aften her. Men vi kan selvfølgelig også kalde det her min frokost. Det er bare så en meget sen frokost. Det er så frokost klokken 3, men lad os gøre det i min frokost. Franskbrød med peberskænke og hønsesalat. Så kan vi lave min aftensmad lidt senere der. Men det synes jeg da var en rigtig god idé, min mor fik. At lige kigge forbi mig med det dejlige mad her. Ja, det gør jeg. Mange har ikke rigtig manglet noget, selvom jeg sidder og kloger her. Jeg har ikke manglet noget. Jeg mangler selvfølgelig nogle penge, det gør jeg. Altså, jeg mangler noget penge og noget menneskeligt selskab. Jeg mangler nogen, jeg kan sidde og se fjernsyn sammen med og sådan noget. Og mange, der ikke har. Det er ikke fordi, jeg nyder at sidde så meget alene hjemme, jo. Jeg kan jo godt lide at også sidde sammen med andre mennesker og sådan noget. Men det skal også gerne nogen, man kender på en eller anden måde. Man kan ikke bare begynde at invitere helt vildt fremmede voksenmænd ind i ens hjem. Så skal jeg da mindst lige vide, hvem der er, hvor de bor og sådan noget. Yes, lad os smide den ud. Jeg ved ikke, hvor den pose kommer fra. Og så kan vi lige tørre lidt op her. Men jeg vil ikke sådan rigtig. Jeg vil bare se fjernsyn. Og så vil jeg læse lidt Anders Sandblad og sådan noget. Jeg tror ikke, der er kommet mere pakke, jeg skal hente. Det gør der så nok i morgen. Kommer nok. Og så kommer der nogle tegneserier og slut på ugen. Men det er jeg jo færdig med at... Jeg er klar til de nye tegneserier. Jeg skal have noget andet end Anders Sand også, fordi der Anders Sand, det er jo, bliver nok for kedeligt for mig at læse. Når jeg har læst 1000 Anders Sandblad, så tror jeg nok, jeg er træt af det. Men klokken er 3:05, og så nu vil jeg bare spise det her, så vil jeg se noget TV. Så vil jeg læse nogle af de der affaldsblade, jeg vil smide ud her. Jeg begynder at læse nogle af de her. Jeg har sorteret dem op. De er fra 1970, 1971 og op efter. Bare læse dem, så vil jeg smide dem hernede.
Og så vil jeg smide dem af for højt. Jeg vil ikke begynde at gemme alle de der affaldsbrede, fordi jeg har altså... Så skal de til at stå her. Jeg kommer til at købe mere. Yes, det var så min frokostvideo. Jeg spiste det her. Og nu skal vi så også smage på det. Lad os smage på skinken her. Jeg tror ikke, jeg kan spise alt det her nu. Så må jeg lige tage en pause. Må jeg lige spise den her og indskiven her. Nej, det er ikke noget, jeg nyder at sidde så meget alene hjemme. Det gør jeg selvfølgelig ikke. Så, men jeg har gjort det mange år, jeg har været til det, så. Men for næste år vil jeg have lidt flere penge. Og næste år er samfundet nok mere normalt. Nej, jeg tænker for næste forår er samfundet nok. Det er normalt, at folk har vendet og lært at vende sig til at leve med det der coronavirus. Jamen, det er bare sådan en ny virus, der er der, ligesom HIV og AIDS. Men den der delta-variant er altså 50% mere smitsom. Det kan godt være, at smitten ikke bluser op i Danmark. Og... Men det vil den altså gøre mange andre steder i verden. Ja. Afrika og Indien og alle mulige steder. Og i Sydamerika, så... Yes, nu vil jeg uploade det her.